rundkørsler er temaet i dagens top 3, eller rettere alternative måder at udfordre sådan en forhindring på. På tredjepladsen har vi klassikeren, kører modsat konkurrenterne og sats på at få et forspring. Her forsøger Johan Musøv sig med held på turens 7. etape i 1993. Fjerde etape af Spanien rundt sidste år ligger rundkørsel til andenpladsen. Flot ser det ud, men det sætter Andreas Kløten en stopper for. Det er mange ryttere ud. Det blev altså en rundkørsel. Der gjorde det ikke et af de skarpe sving. Se hvordan rytterne hurtigere i gang igen for at lukke det hul derop, men mange blev liggende nede. Telekom-rytteren og resten af de styrtede rytter kommer dog i sadlen igen. Jeg napper skisme lige en smutvej, tænkte André Schmil, der i Amstel Gold Race i 2001 forsøgte at køre den modsatte vej i hvad han troede var en rundkørsel. Men det var det ikke, og i stedet for at komme foran, blev Schmil overhalet, inden han rigtig kom i sadlen igen. Det var godt nok for dumt, Schmil. Tillykke med førstepladsen.